Danske virksomheder kan gøre meget for klimaet og samtidig spare penge. Et godt eksempel er strøm. Når man reducerer forbruget, sparer man på udgifterne. Tilsvarende med vandforbruget. Jo mindre man bruger, jo mindre bliver vandregningen. Klimabevidst.dk er et værktøj, der hjælper virksomheder med at gennemføre tiltag, der har god effekt for miljøet. Vi har samlet flere 100 guides, der fortæller, hvad I kan gøre på forskellige områder. I kan selv vælge, hvilke guides I ønsker at gennemføre. Tempoet er helt op til jer selv. Alle guides er meget overskuelige. De er skrevet let forståeligt, så alle kan være med. Du behøver derfor ikke at være klimaekspert for at bruge klimabevidst.dk. På de fleste guides kan I se, hvor hurtigt I har tjent investeringen hjem igen. Og I kan se, hvor stor miljøeffekten er. De fleste bliver faktisk overrasket over, at det ofte er en rigtig god forretning at gennemføre grønne tiltag. I kan løbende følge jeres fremskridt i kontrolpanelet. Og I kan vise omverdenen jeres grønne handlinger ved at linke til jeres certifikat. Som deltager i klimabevidst.dk må I bruge ikonet klimabevidst virksomhed, når I er i gang med arbejdet. Det giver jeres kunder og samarbejdspartnere mulighed for at se, at I arbejder for et bedre klima. Klimabevidst.dk er et gratis værktøj. I kan tilmelde jer på under 1 minut og komme i gang med grønne tiltag allerede i dag.